Goddag og velkommen til Jagten på det gode studiemiljø. Jagten på det gode studiemiljø er en kampagne, som DSR, de studerendes råd her på Zahles, har startet for at finde ud af, hvad et godt studiemiljø egentlig er, og om vi har det her på Zahles. I den sammenhæng har vi valgt at arrangere en julehyggedag i dag hernede i fredagsbaren, hvor vi laver klippeklister, vi drikker gløgg og spiser æbleskiver og gør en masse ting, for vi rigtig hygger os her på Zahles. Grunden til, at vi holder den her juledag, er selvfølgelig, at det er i dag, at vi lige ved at være den 1. december, det er det nemlig i morgen. DSR, de studerendes råd, har valgt at lave en kampagne, der hedder Jagten på det gode studiemiljø. Vi var nemlig fra DSR's side af, jeg er DSR-repræsentant. Så jeg vil nu spørge dig, hvad definerer du som værende et godt studiemiljø? Hvad giver dig lyst til at være her på Zahles, når du er fri fra din undervisning? Primært fredagscaféen om fredagen jo. Det er jo helt fantastisk. Bordfodboldbordet især. Bordfodbold og pool. Det er super hyggeligt at sidde her. Vi sidder normalt efter mange af vores stamhold bliver her nemlig og hygger lidt efter vi har haft timer. Og normalt sidder vi og laver opgaver også. Det er oppe i nicherne, oppe på første og anden sal. Det synes vi er ret hyggeligt. Og så selvfølgelig om fredagen hernede til fredagsbaren. Der er det også super hyggeligt at blive her. Hvad læser I her på Zahles? Jeg læser matematik. Jeg har læst billedkunst og dansk. Og nu læser jeg dansk som andetsprog og idræt. Og jeg har matematik indtil videre og KLM. Jeg har læst dansk, billedkunst og har nu idræt og historie. Når jeg siger artikelbase, hvad siger du så? Så siger jeg, det er jo et sted, det har både der er gået godt og ondt indtil videre, fordi det er ret smart, at det begynder at virke, at man kan hente artiklen med anden, men der har haft lidt problemer med nogle undervisere, der ligger nogle ting nogle forkerte steder, og det måske ikke lige virker, men jeg kan godt forestille mig, at det kommer til at blive rigtig godt, når det kommer helt op og køre. Og hvis jeg så til sidst siger artikelbase, hvad siger du så? Siger jeg rigtig god idé. Hvad så hvis jeg siger artikelbasen, hvad tænker I så? God idé. Fungerer meget godt, men der burde være billigere udprint. Jeg ved, hvordan man kommer ind på den. Så vil jeg spørge dig, hvad synes du er noget af det bedste ved Zahles? Hvad gør dig glad for at være her? Det bedste, det er undervisningen. Jeg synes, det er utroligt spændende. Man bliver udfordret meget. Nogle fag er meget filosofiske, og det kan jeg utroligt godt lide. Hvor der er frihed til at tænke i alle mulige skøre baner. Og så er der selvfølgelig også nogle rigtig, rigtig flinke mennesker. Nu har jeg jo været ude på Frederiksberg Seminarium og i KIK, og der var det ikke så personligt ude. Her synes jeg, det er lidt mere down to earth, så her kan man tale med folk, og det er rigtig lækkert. Hvis det ikke var forpligtelse, du var her i kun, hvad gør så, at du har lyst til at være her? Det er jo noget med at engagere sig i nogle projekter, for mig at se. Altså så som at engagere sig i at komme ned og spille med Big Bandet, eller ja, det kan være alt muligt. Hvis du kunne lave noget om på Zahles, hvis du havde alle muligheder, hvad ville det så være? Jeg kunne godt tænke mig, at der var lidt mere samling. Altså, jeg synes det er sådan lidt spredt fægtning. Vi mangler sådan. Vi prøver lidt med onsdagsforum for eksempel at lave en samling, et forum, som er fælles for os alle sammen, fordi vi har jo alle sammen det til fælles, at vi er på den her uddannelsesinstitution, hvad enten vi er lærere, eller vi sidder i administrationen, eller vi er studerende. Så vi har jo det til fælles, at vi er på en uddannelsesinstitution, der uddanner lærere. Jagten på det gode studiemiljø fortsætter.